Og det tunge falder altså hurtigere end det lette. Og det var noget af det, Galilei jo ville vise fra det skæve tårn i Pisa. Fru Margrethe Auken mener, at man kan løse problemet på seminarierne med overproduktionen af lærere ved, at vi får flere børn. Det vil jeg også gerne. Det bør vi gøre noget for. I fællesskab. Her på vores sted. Beviset på, at eksperimentet viste, hvad det skulle, det er, at jeg blev våd. Selvom de er mange af dem, så er de jo ikke særlig kloge. Altså, de har ikke opfundet særlig mange skarpe knive i skuffen, og så er de heller ikke særlig stærke. De er jo skæve og vinde de er fulde osv. Jeg er ikke den, der vil afvise nogen diskussioner. Jeg vil så bare tilføje som statsminister, eller som finansminister. Dem, der tjener mere og afleverer meget, og nu afleverer lidt mindre, ja, de afleverer så mere mindre, end dem, der tjener lidt mindre og afleverer mindre, men altså så afleverer mindre. Og i dag så eksploderer den jo nærmest i hænderne på Lene Espersen, og faktisk så vokser den bare, jo mere hun sådan set rører ved den. Der har været eksempelvis arrangerede ægteskaber, hvor man har fundet fætteren frem. Det er svært at få lov lige at gøre sig selv færdig.